Så frygt kan forhindre os i at gøre det vigtigste i livet. Det kan forhindre os i virkelig at føle os elsket og have en tæt tilknytning til andre mennesker. Og det kan forhindre os i virkelig at skabe en ønsket fremtid for os selv og for andre. Og virkelig have et arbejdsliv, hvor vi virkelig kommer til udtryk. Der er også nogen, der siger, at livet er en gave pakket ind i frygt. Så vi er simpelthen nødt til at pakke den her gave op, hvis det er, at vi vil have den. Så vi kommer ikke udenom den her frygt. Så jeg tror, en vigtig tanke kan være, at når vi oplever den her frygt, og vi prøver på en eller anden måde at få ro på os selv, og decifrere, hvad det er, der er på spil, så vi kan sætte nogle hensigtsmæssige handlinger i værk, det er små skridt. Hvis det første skridt bare er, at vi skal være sammen med frygten, og vi simpelthen tager det bare skridt for skridt, så gør det måske nemmere for os, at det ikke bliver sådan noget stort, uoverstigeligt noget, men at vi bare skal tage et lille skridt. At vi sådan set bare skal være sammen med frygten først, når vi mærker den. Frygten gør jo det. Den har en funktion, frygten, og den har også en positiv funktion, hvis vi lige skal have den med os. Og det er jo, at den hjælper os til at fokusere, sådan at vi kan enten planlægge, så vi ikke kommer i en dum situation, eller at vi simpelthen kan handle, fordi der er noget, der er i fare. Så på den måde, der er den god. Men frygten er bare kommet til at fylde alt for meget i vores liv og i vores kultur, sådan at vi bekymrer os for meget, og at vi også kommer til netop at have de andre uhensigtsmæssige tendenser med at skulle beskylde andre, eller ikke at turde træde frem, eller ikke turde give slip på vores holdninger, sådan at vi virkelig kan leve et vigtigt liv. Og også det, at når vi er i frygt, så lærer vi simpelthen dårligere, fordi vi er i sådan en kampflugt situation, oplevelse af verden. Så vores læring mindskes simpelthen. Vi bliver dummere af at være i frygt, kan man sige, hvis man næsten skal være lidt grov. Så ideen om de små skridt er god. Altså, vi skal bare være sammen med frygten. Bare, siger jeg, ikke? En måde, at man kan observere frygt på os, det er netop, at når man er i gang med at beskylde sig selv eller andre for et eller andet, pege fingre, så kan man stille sig selv det spørgsmål: hvad er det for nogle følelser, du ikke har lyst til at være sammen med? Og på den måde vende tilbage til frygten, og jeg peger sådan her på kroppen, fordi vi kan mærke frygt kropsligt. Hvad er det for nogle følelser, jeg ikke kan lide at være sammen med? Og så blive sammen med dem, med vores opmærksomhed, med vores accept, med vores selvomsorg, sådan at vi kan få ro på, og vi kan få overblikket tilbage og sige, men det er det, der er på spil, og så tager jeg det her lille næste skridt.